Goddag. Lad os prøve at se prognosen. Det her er for i morgen tidlig, hvor vi kan se, at der kommer et lavtryk, som er direkte kurs mod villaen, og det trækker gråt og trist regnvejr med sig. Lavtrykket trækker også nogle spændinger med sig, som skaber et løjeligt vejr, der får tablen til at blinke konstant. Op ad formiddagen kommer der højtryk, som resulterer i noget meget fugtigt vejr, og det kan måske begynde at dryppe lidt. Senere på eftermiddagen bliver det rigtig lummert. Hvis man kigger op, kan man se en helt skyfri himmel. Det perfekte bryllupsvejr. Hen på aften kommer der højtryk ind over villaen, som ville gøre det lummert. Men dagen slår i knastørt vejr, og det gør, at tyren står som blomst, der ikke får vand i flere dage. Der er mange steder, hvor blæsevejret skaber vindstød af orkanstyrke, og det kan skabe meget dramatisk vejr. Allerede fra morgenstunden og ud på dagen, kommer der højtryk snigende fra nordøst og et lavtryk fra sydvest. Når det mødes, kan det skabe spændinger og muligheder for tordenvejr. Det stiller dog hen i løbet af formiddagen, men det er generelt et vejr, hvor der er risiko for kraftig vindstød af stormstyrke.